Hej og velkommen til Bonny Dyrcenter i Værløse. Bonny Dyrcenter Værløse er det, man kan kalde en rigtig dyrhandel. Vi har levende dyr som fugle, gnavere, vi har fisk. Vi har faktisk 3 fiskeafdelinger her i Bonny Værløse. Og så har vi så udstyr til alle dyrene, til hund, kat, gnavere, fugle og fisk og krybdyr. Her i Bonny Dyrcenter Værløse er vi 3 faste medarbejdere med tilsammen over 60 års erfaring inden for de fleste dyrearter. Vi glæder os til at se jer i Bonny Dyrcenter her på Værløse Bymidte og hopper næsten selv i akvariet for at tilfredsstille alle jeres ønsker. Vi ses!